Svend Erik Vidnersø, født 18. juli 1938 i Helsingør, død 27. september 2011 i København, var en dansk skuespiller, forfatter, foredragsholder, filminstruktør og joramsejler. Han var søn af frisørmester Robert Vidnersø, død 1970, og hustru Esther F. Thomsen, død 1981, og blev selv uddannet damefrisør. Han blev gift 5. februar 1968 i Jægersborg Kirke med Birgitte Vidnersø, født kok, født 13. juli 1944 på Frederiksberg, død 14. april 2011, datter af handelsgartner Herlof Kok, død 1979, og hustru Erik Vidnersø var landssekretær for Folkekirkens Nødhjælp 1985-87 og havde i årene 1984-87 sæde i repræsentantskabet for Mellemfolkeligt Samvirke. Han var formand for Socialdemokratiets Kulturudvalg 1988-90 og medlem af Oplysningsudvalget i Verdensnaturfonden. Vidnersø døde som ridder af Dannebrog.